Hvad så alle sammen? Velkommen tilbage til Kraus og Pinifer. Det har jeg faktisk ikke sagt i rigtig lang tid efterhånden. Og grunden til, at jeg endelig siger det igen, det er rent faktisk fordi, at jeg har fucking meget savnet at lave videoer. Og det ved I jo også godt, og der er nogen, der har spurgt den til, om jeg tænker mig at starte igen. Og jeg har egentlig bare sagt, at det bliver måske først i 2016. Grunden til, at jeg stoppede med at lave videoer, det ved de fleste af jer i hvert fald godt. Det var for grund af, at jeg ikke synes, at FIFA 15 var et særligt godt spil. Og jeg har ikke lyst til rigtigt at... Sådan der. Jeg har ikke rigtig lyst til at spille det, og når man ikke har lyst til at spille et spil, så er det svært at lave videoer med det. Så der var mange, der brokkede sig over det, mange, der blev sure og så videre, og jeg var egentlig bare ligeglad, fordi jeg stod ved min holdning. Jeg gad ikke lave videoer til sådan et spil. Nu er det så blevet sådan, at jeg har faktisk begyndt at spille FIFA igen. Og nu er det faktisk sådan, at med det nye hold, jeg har lavet, jeg begyndte at spille her for en uge siden eller sådan noget. Det nye hold, jeg har lavet, er jeg faktisk rykket direkte fra 4. division op til 1. division med. Lige nu ligger jeg i 1. division. Og jeg har ikke spillet nogen kamp endnu. Så jeg tænkte, jeg er blevet tilfreds med, hvordan FIFA er nu. Fordi jeg ved ikke, om der har været en patch indimellem, eller om det er bare mig, der bare var totalt dårlig dengang, eller er blevet bedre nu, jeg tvivler på det i hvert fald. Men ellers, altså, så går det bare godt for mig nu, og jeg har ikke nogen forhindringer ligesom før. Og det hele går bare op i en højere enhed, kan man sige, når jeg spiller. Hvis man kan sige det på den måde. Så derfor tænkte jeg, at det kunne være meget sjovt at prøve at rent faktisk starte at lave video igen, fordi som sagt, jeg stoppede ikke fordi, jeg ikke havde lyst til at lave videoer længere. Jeg stoppede fordi, at jeg havde ikke lyst til at lave videoer med et spil, som jeg ikke synes var sjovt at spille. Og så var det, jeg selvfølgelig prøvede med den der gaming-kanal der, og igen, det eneste spil, jeg spillede, det var bare World of Warcraft og Hearthstone. Og de begge to spil er lidt sværere at lave videoer med. Synes jeg i hvert fald, sådan bare generelle gaming-videoer. Selvfølgelig var det GTA, men det synes jeg ikke var så sjovt igen. Og jeg pakkede min PlayStation ned og så videre, og ja, det hele gik sådan lidt ned igen. Så derfor tænkte jeg, at nu vil jeg sgu prøve igen. Nu er jeg begyndt at spille FIFA igen. Nu kan jeg prøve at fortsætte min serie igen, det går godt for mig og så videre. Når jeg spiller FIFA, så jeg tænkte, fuck det, jeg begynder igen. Så ja, det er officielt lige nu. Jeg begynder at lave video igen. Hvis det går godt. Hvis jeg mærker den samme lyst til det, som jeg havde førhen. Jeg vil prøve det her med at lave videoer i noget tid. Og hvis jeg ikke føler sådan rigtigt for det, så stopper jeg igen. Og det er lige meget, om jeg får flere tusind likes på hver video, eller om jeg får flere tusind dislikes. Hvis jeg ikke føler for det, så laver jeg det ikke længere. Men jeg vil prøve nu, se hvordan det er igen. Nu skolen er snart færdig, det var også en af de grunde til, at jeg stoppede en gang, for eksempel, at jeg var skoletræt. Skolen er snart færdig, så skal jeg lige have afgangsprøverne afstået, overstået, selvfølgelig, og så er vi sådan set klar igen. Så er det så nu. Så jeg starter igen, og jeg vil fortsætte en af mine serier, som hedder Budget Builders, hvor man egentlig bare bygger nogle billige hold, som I kan bruge. Og jeg har vist allerede en af videoerne klar, og den vil blive uploadet i morgen, det vil sige mandag. Så ja. Andre serier, jeg vil ikke fortsætte Minikasserien, for jeg synes bare ikke, at jeg følte bare ikke så meget. Det var ikke så sjovt for mig at lave. Og hvad lavede jeg ellers? Så lavede jeg Career Mode. Den har jeg egentlig bare selv spillet videre på, efter at jeg stoppede med at lave videoer. Så jeg er sådan et år fremme eller sådan noget i forhold til hvad I har set, så det stoppede jeg også lidt med. Så ja, det var sådan set, ja, det jeg lige vil sige. Så jeg har spillet sportsætter, og så vil jeg selvfølgelig finde nogle andre serier at lave tydeligvis. Pack openings kommer der lidt flere af måske også. Men ellers vil jeg egentlig bare sige, hvis dig der sidder lige der har nogle gode idéer til hvad jeg kunne lave videoer, så må du eller I alle sammen skrive nogle idéer til, hvad I synes, der kunne være fedt at se. En Road to Glory, jeg ved ikke, hvad fanden idéer jeg har. Bare en eller anden basal idé, som jeg kan gå ud fra. Selvfølgelig vil jeg også selv finde på noget, men hvis I har noget, I gerne vil se, så kunne det være meget fedt at gå ud fra det. Så se, hvad der er stemning for os til videre. Så ja, sådan er det bliver indtil videre. Jeg prøver at starte op på nogle videoer igen. Den første video kommer selvfølgelig igen i morgen, og jeg håber rigtig meget, at I vil støtte mig i det her, så jeg måske kan begynde definitivt at lave videoer igen. Men det er op til jer, hvis I ikke nyder det video, der kommer ud. Hvis jeg ikke selv nyder at lave det, så stopper jeg igen. Og så bliver der bare ikke rigtig mere til det, fordi det kan være, at jeg ændrer mig på den her tid her. Men jeg er i hvert fald rigtig meget savnet at lave det, derfor vil jeg prøve igen at starte op. Plus at jeg
begyndte at spille FIFA igen. Så ja, jeg føler egentlig, at jeg sidder bare og gentager mig selv lige nu, så det var det, jeg ville sige for den her video her. Så yes, tusind tak fordi I ser med alle sammen. Husk at like videoen, hvis I nød den. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses.